Mit navn det er Jack Kelle Fasane. Jeg er fra Danmark og Gambia. Jeg er 36 år gammel og står nu midt i mit livs største projekt. I starten var det små portioner, og derefter blev det bare til mere og mere. Det voksede så hurtigt langt op over mit hoved og min forstand. Så jeg besluttede mig for at få noget hjælp til den her mission. Men lige så hurtigt blev det til en mur af umulighed. Der var ingen, der ville hjælpe mig. Jeg er rigtig stædig af natur. Jeg tager ikke et nej for et svar. Modstand for mig er som spinat for skipperskræk. Jeg gør bare, hvad jeg plejer at gøre. Jeg gør det selv. Siden 2005 har jeg brugt over 500.000 kroner af min egen, og plus al min fritid, for at fuldende den mission. Det startede som en rejse, hvor jeg fandt ud af, hvor jeg oprindeligt kommer fra. En lille landsby med små mennesker, som fik deres livs glæde over noget, jeg altid har haft og har vokset op med i lille Danmark. Men da jeg overraskede stifte bekendtskab med min oprindelige familie på over 100 mennesker, gik det for alvor op for mig, hvor lidt der skal til for at skabe stor glæde. Og det eneste rigtige i livet er bare at give det videre. Nu står jeg så her, mange år senere, efter mange hårde kampe, med mange store kræfter på mit eget store vinderhold. Christian Stadil fra Hummel, den legendariske Frank Arnesen, verdens bedste målmandstræner, Lars Høgh, Nicky Bille fra Rosenborg, Patrick Mteliga fra Nordsjælland, Kevin Sture Ellegaard fra Elfsborg, Mathias Sanka fra PSV Eindhoven, den verdenskendte skateboarder Rune Glifberg, tøjfirmaet Alis, CSC fodboldsklub, politibetjente, bilmekanikere, et live musikorkester. Og holdet bliver bare større og større for hver gang jeg tager telefonen. Det bliver den vildeste tur. En tur fra København til Gambia på 5 uger. Jeg har skaffet næsten 6 ton brugt fodboldtøj igennem de sidste mange år. Nu skal jeg bare skaffe busser og lastbiler nok, så jeg og mit store hold kan køre ned og give det videre til børnene i Banjul i Afrika.